Jeg vil gennemgå loft, og hvordan jeg tegner sådan en løftekrog der. Så jeg opretter en ny sketch og en linje, og så zoomer de lidt ud. Og tegner først sådan en lodret linje, og så går jeg videre med et buestykke, og så en linje, der tangerer det buestykke, og endnu en bue, og en bue, der tangerer den. Så constrainer jeg lige den der til centrum, og begynder at målsætte. Mangler bare lige en dimension, og det er den højde der på 3,75. Sådan, så afslutter jeg min sketch og opretter en ny på det samme plan og slår lige visibility fra på den der, og så tegner igen. Og det kunne jeg have tegnet på samme sketch, det her, det er bare for at det ikke skal være alt for mange mål samme sted. Sådan der. Og den skal jeg også lige have constrained, så jeg sætter den der op i niveau med Origo og sætter et mål på. Derfra dertil vil jeg have 16 mm. Den skal være 146. Og så skal jeg have det punkt der til at stå overfor der. Og 37,5. Og en højde på 204. Og så skal jeg lige se, hvad jeg mangler her. Der. Og så tegner jeg lige det sidste. Vælger jeg igen en linje og tegner et bueslag. Og så en tangerende bue der. Og det rykker jeg lige lidt på, så jeg får den der derned under Origo, så jeg kan målsætte til 19 der. Og den der målsætter jeg til 146. Og den afstand der skal være 15. Og så skal jeg bare lige have højden sat. Og der skal den der ned i niveau med Origo, så den bliver sådan en lille stump der. Sådan. Og så afslutter jeg den sketch og slår lige visibility tilbage på den anden. Sådan. Så jeg har de to der. Opretter et plan. Og der lægger jeg lige en sketch. Og jeg vælger Project Geometry. Og snupper den der linje og den der. Og så vælger jeg cirkel. Og tager fat der. Og rammer der. Sådan. Og så afslutter jeg min sketch. Og opretter endnu en plan. Parallelt med det der. Der rammer det punkt der. Og der lægger jeg også en sketch. Og gør det samme igen. Og så finder jeg lige mit plan her, og der opretter jeg lige et punkt, der hvor den linje der, den krydser planet, og det kan jeg bruge til at overføre min sketch bagefter, og så lægger jeg en sketch på, vender den lige om en gang, og så tegner jeg og
dem der laver de om til konstruktionslinje. Det her, det kan man sikkert tegne på mange måder. Jeg gør sådan her, og så målsætter jeg, og så tegner jeg lige heroppe en bue, og det gør jeg også her. Og den målsætter jeg også lige, radius 200 og radius 400, og så kan jeg lige trække den lidt sammen, sådan der. Og så skal jeg have en fillet på 11 mm. Sådan. Og så projekterer jeg lige de to arbejdspunkter over. Sådan. Og så constrainer jeg toppunktet til den der, og bunden dernede til. Sådan der. Og så afslutter jeg den sketch. Og så skal jeg have endnu en sketch, og det er på det plan der. Slår lige visibility til, og gør lige det samme med arbejdspunkter en gang til. Sådan der, så lægger jeg en sketch på, og tegner det samme en gang til, bare i nogle andre mål. Kører 80 og 30, og så igen en ark her. Og det er samme mål igen, radius 200 og radius 400. Og skal jeg lige have det der punkt til at ramme det der, sådan. Og så vælger jeg en fillet, igen er 11. Sådan, og siger Project Geometry igen, og tager de to arbejdspunkter her, og så constrainer jeg det toppunkt dertil, og den bund der dertil, og afslutter min sketch, og så vælger jeg loft, og vælger den der, de fire der, og så vælger jeg rails, og der vælger jeg den der, og den der, og så kan jeg se, at den bliver meget kantet heroppe, så jeg vælger lige merge, sådan der, og siger okay til det. Slår lige visibility tilbage på de to sketch der, og så skal jeg have gjort det her op færdigt, så jeg opretter en sketch på det her plan, og vælger construction line, og så lige project geometry, og tager de to punkter der, og tegner en hjælpelinje imellem. Og så tegner jeg her en normal linje, og fanger midten, og endnu en linje, og så en bue, der går derned til, og så målsætter jeg her, og den skal være aligned på 20 mm, og så siger jeg revolve, og udvælger det der, og rundt omkring den akse der, og siger okay til det. Så fik jeg lavet en tut der, og så vælger jeg lige loft igen, og der prøver jeg nogle sketch, jeg kan bare klikke på den flade der, og den flade der, og vælge rail, den der, og igen merge, og siger okay til det, og så er jeg færdig. Jeg lige slå visibility fra der, så lige vælge en farve, og den.